Hej og velkommen til Unturned episode, er det ikke episode 3? Ja, og vi vil bygge videre på det her hus, hvad hedder det? Jeg filmede også 2 last episodes, men der prøvede jeg at filme med OBS, og det kunne min computer ikke lige helt trække, for jeg er kun bærbar, så jeg smider bare lidt link til deres kanal, hvor de ligger på. Ja. Så skal bare komme i gang. Ja, men sidste episode, der hvis finde på Epic Chickens, der hvis I ikke har set det video, så har vi fået bygget. Vi har ikke rigtig lavet noget spændende. Vi har kun sådan rigtig fået fælde og træ, og bare få bygget det her, altså rigtig sket noget mere. Nej. Ja. Men det bliver et ret så stort hus. Så kan det godt være, at vi fjerner nogle af de her pillars. Ja. Det finder vi ud af. Men jeg går i hvert fald over at fælde noget træ nu. Ja, jeg ser dem, jeg har noget, vi har noget anti-keys. Jeg tror kun, vi har lidt, hvis vi har noget. Jeg har i hvert fald mange stykker sgu nok med. Men vi har ikke så mange logs. Vi har 98 sticks og 60 logs. Okay. Så det er alligevel meget, men vi hugger bare 60 eller 50 60 logs. 60. Shit, så meget troede jeg det ville ikke vi havde. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke. Ved du hvad, nu gider jeg for mig det her med. Jeg ved så. Heldigvis så skal jeg heller ikke kigge den her gang. Hvad hedder det? Der kommer også en masse videoer her på søndag. Eller lørdag. På Epic Chickens. Ja, og kommer de godt på jeres? Og hvad? Kommer videoerne ikke også på jeres kanal? Hvad for noget? Ja, filmer du ikke også lige nu? Ja. Ja, kommer videoen ikke også på jeres kanal? Nå, jo. Ja. Ja, på lørdag og søndag. Ja. Fordi der skal vi nemlig være sammen. Ja. Og så skal der være games. Det er faktisk sleep over. Så måske kommer der farming til mig. Hvad fanden er der 2 træer her? Og det er nu så lige et billede af. Men der kommer blandt andet farming simulator, hvis vi får det til at virke. Og ja. Der kommer mere Unturned selvfølgelig. Sure. Og det kan da godt være, at der kommer noget Minecraft eller noget. Alt muligt shit. Ja, og fuck en zombie. Nej, nu er jeg liv. Jeg har kun 80 liv. Jeg har 6 eller fordi jeg skulle teste den på singleplayer-verdenen. Og så glemte jeg, at vi havde på PvE herinde, og det har man jo ikke i singleplayer. Nå, så gik du igennem det der. Så jeg gik over traps. Fuck. Så det. Grunden til at jeg spiller med så dårlig grafik, det er som sagt, at min computer, det kan ikke helt trække det. Men her den 1. maj, der er det konfirmation. Og så får vi nogle penge, og så bygger jeg en ny computer. Ja. Yeah. Så det bliver dejligt. Det bliver bad. Det bliver bare så bad. Så hvis I har nogle gode idéer til nogle fede kabinetter eller sådan noget, så må I gerne lige skrive det, hvis I har lyst. Fordi jeg skal mangle lidt inspiration. Nå, men kan jeg i hvert fald få hugget en masse logs. Jeg tror jeg havde 33 eller sådan noget. Okay, jeg har 21 lige nu. Vores tårne går over skyerne nu. Det rører lige ved skyerne. Fuck, nice. Den ene og jeg tager Christoffers bjergbil, og så kører jeg ud og fælder nogle træer. Og Christoffer, det er så en for vores parallelklasse, by the way. Yes. Yeah. Han er nogle gange herinde. Han er ikke så tit herinde mere. Nej. Fanden, jeg kunne have en zombie. Så går vi rundt om træet. Der. Jeg skal bare flækkes med en motorsavske. Du gør det chok. Ej. Vi skal også snart til noget at spise eller drikke. Fuck, der kommer bare en bagfra. Fuck. Så jeg kunne bare høre det, ikke? Og så begyndte jeg bare med liv, så vendte jeg mig om, så kom jeg til at ligge mig ned. Og så havde jeg ikke tid til at rejse mig op. Nej, jeg kan tage mig igen. Ej, fuck.
Det er lige meget. For Så at bare længere sæt den episoder. til 3 minutter eller sådan. 3 minutter. Ja, fordi vi har sikkert filmet i ret lang tid nu. Så er det bare til 10 minutter. Lige Så meget. 2 dressing. 2, Så bliver det her bare en ekstra lang. dejlig episode. Oh yeah. Så gør jeg rundt om bordet. Så er det nummer 4. De her i starten af de her episoder, det bliver nok lidt kedeligt. Fordi det Ja. er bare hugget med træ. Så bare hug 3. Men I skal bare skrive, hvis det er kedeligt, så skal vi nok. Prøve for det bedre. Ja, Jeg skal finde med, at han har æde. det sker også. Han er rigtig. Jeg Jeg har ikke. Wow, jeg fik mange luksus, så jeg. Bacon. Nå ja, og hvis I gerne vil vide, hvordan man laver mad, så skal I lave et bål her. Det er bare nogle sticks og nogle rocks, og så tager jeg bare crafting. Sætter den ind der og vælger ild, og så Vi kan jeg tør gå derop. bum, så har jeg noget mad. Men jeg vil gerne bare lige vil røve ud nu. Jubi! Prøv ud af serveren, Det tror jeg snart, jeg gør. Ja, 800 bucks. når Det du gør jeg kravler op. Eller Ja. hvad laver du? Jeg kravler op i den her. Og med den her stige her. Men jeg tror bare, det er fordi, jeg laver boost. Altså er det vores egen, eller er Nej, det... Kristoffers lille Nå, bitte den stod rører du der. ikke ud af, det er kun vores egen. Ja. Jeg rører også ud af den her. Jeg rører op ved hvilken stige som helst. Men jeg tror, det er kun det, fordi jeg laver boost. Ja, okay. Så kan jeg ikke følge med. Det Jeg er er så faktisk ret hurtig. dumt, at man ikke tog bilen tilbage. Nej, jeg kan ikke løfte med. De følger sådan noget. Okay. Så gør vi rundt om bordet. Hallo. Kender du det der med, at der ligger en stik, og så kan du lige præcis ikke kigge på den? Ja, Det er så irriterende. så trykker man 10 gange for at få samlet den op. Ja. Det er det. Jeg glemmer mig buckshots. Drop lidt med. Så. Jeg synes faktisk, det er mega nederen i åndssyn, at du kan scrolle imellem dine ting. Ligesom man kan. Ja, men du bliver nødt til at tage den der. Du er nødt til at trykke på det. Mm. Det er lidt irriterende. Kan der er flere handytræer herovre? Hvad? Dem der går ind i hinanden. Hvordan? Helt ude ved den der vej der. Nå. Skal jeg... Nej, jeg skal lige have drikke. Hvorfor? Kan jeg... Det kan godt være, at vi skal vise dem vores gamle hus. Ja. Det allerførste, vi lavede. Mm. Det bliver vi nødt til at høre. Ja, Jeg skal bare først lige det have kommer i noget. næste episode så. Ja, det skal jeg næste episode. Næste episode, så kører vi rundt og looter lidt. Yes. Jo. Ej, det er pisseirriterende det der. Så. Det er simpelthen, at man ikke kan ramme tingene så. Spamklikker man bare lortet altså. Okay, nu tror jeg kun, jeg kan fælde det her træ, og så har jeg ikke plads til mere. Ja. Yes. Et træ cirka for mig, det er hvad det hedder, det er et gram cirka. 1 gram Ej, kilo. ja, Den kan lige et gram. Fuck. Wow. Det kunne fandme meget træ. Ja. Så gør vi rundt om. Den her bil, den kører virkelig langsomt. Det kan kan fandme gå med fucking shitter her på tiden. Ja, der var en dag, hvor jeg fandt 3 macheter lige efter hinanden. Det var fandme... Det er fandme træls. Det var træls. Fuck, det har mange logs. Lækker. Nu kommer endnu flere sticks. Lige fuck det. Nå, skal vi bygge videre? Yes. Shizzle. Shit. Vi skal lave nogle walls. Yes. Vi skal bruge Whee! pillars.
kan godt huske, når man laver piller, sikkert. Jo. Er det ikke bare... Jo, det er wooden supports, og så boards. Okay, det er måske lige rigeligt nok. Fuck, man. Med supports. Support. Vi har 24 supports og så videre. Så går vi rundt om bordet. Jeg går lige hen med flere sticks. Jeg kun får 10 piller, så det der. Hvor mange piller sætter du så på for en wall? Det kan jeg sgu ikke huske. Det er sgu egentlig lidt nederen. Hvad? Det er sgu lidt nederen, jeg ikke kan huske, hvordan man laver tingene. Jeg har det på min iPhone, jeg gider ikke lige til at finde. Jamen det tror jeg faktisk, vi bliver nødt til. Jeg kan sgu ikke huske det. Og hvis jeg lukker det ned, så fucker det jo op, fordi... Okay, så finder jeg lige min iPad, du skal. Fuck, men jeg kan fandme lave mange supports nu. Giv mig bare lige en videoen, den er færdig nu. Det er lige meget. Der er stadigvæk kun 3 minutter tilbage. Okay. Så bliver det sådan en 15 minutters video. Hvor kan du sætte den ligger derhen? Ja. Jeg har 1 stykke 23 supports. Supports eller pillars? Nå jo, det skulle jeg kan det. Supports. Der er en hel masse sticks her, hvis det er. Nu er der flere. Der ligger også nogle supports herovre, hvis der. Ja. Og nogle boards her. Jeg tror faktisk, man skal bruge boards til at lave walls. Fordi du skal lave... Okay, jeg får kun 26 ud af det der. 26. 26. Pillars. Jeg finder lige min... Så. Jeg var den ingeniør, nej. Hvor er den der? Right der. Ja. Okay, walls, der skal vi bruge... en piller skal vi i hvert fald få lavet en wall. Og for helvede. Ja, hvad Så skal skal vi vi bruge 2 logs. 2 logs. Ja, og derfor for helvede med min cap. Så seriøst noget have et nyt headset. Jeg skal fandme bruge mange boards, tror jeg faktisk. Jamen, du kan ikke bruge logs direkte. Nej. Altså, du skal bruge frames, eller hvad skal du bruge? Ja. Frames, wooden frames. Ja. Eller Altså wooden. de der plader med et gods på. Ja. Okay. Godt rundt om bordet. Hvor wall kan du lave det her? Jeg kunne kun lave 4. Jeg vil lave 7. Så lav... fuck. Sådan her. Okay, så laver jeg den med dør indgang. Ja. Shit, man. Hvorfor filmer jeg ikke det? Skal vi have nogle vinduer? Bare 2, ikke? Så kommer jeg til at lave en foundation, og den gør jeg lige om sætter. Hvor skal døren være? Et svækkested. Har du en pølle? Jeg har en pølle her. Det kommer til at være her. Så gør vi rundt. Så vinduerne, de kommer til at stå herude. Altså her skal bare stå en hel masse wall. Ja. Men du kan ikke komme ind. Det bliver sgu nice, det her. Det bliver så dejligt. Jeg kan nok gå en tilbage. Swap. Vi kan jo egentlig, Det bliver svært for mig at lave nogle værelser herinde, som så bare går helt vildt langt ned. Hvad? What?
Hvor du det? Ja, lave nogle værelser herinde. Ej, det gider vi ikke. Så er det nu, Håb. Skal vi stoppe nu? Så Ja. afslutter du den. Ja, det skal det. Farvel alle sammen. Farvel. Farvel alle sammen. Tak for den her episode her. Jeg tror, jeg er stoppet. Ja, det ved jeg ikke, om jeg så. Vi ses. Hej hej.